Hej, mit navn er Frederik. Jeg er direktør i Assembly, som er vinderne af Novo-legatet i 2023. Novo-legatet var det, der startede vores iværksætterrejse, da vi søgte i 2022. Vi var bare ikke langt nok, så vi brugte det første år på at videreudvikle vores forretningsidé og søgte igen i 2023, hvor vi heldigvis fik det. Legatet det består af 250.000 kroner og yderligere 50.000 kroner til rådgivning. Så det er med til at skabe et solidt fundament for enhver forretningsidé. Og Novo-legatet har eksempelvis hjulpet os direkte med vejledning og støtte, bogføring, juridisk bistand og selvfølgelig kontor. Og Novo har simpelthen været med til at tage vores virksomhed til nye højder. Så jeg vil klart anbefale alle 9. og 10. semesterstuderende eller førsteårsdirektører, som går og har en god idé med noget forretningspotentiale, at tage at søge Novo-legatet i 2024. Og hvis jeg skulle sende et godt råd med, så er det jo vigtigt at fokusere på, at man løser et rigtigt problem, men det er også lige så vigtigt at kigge ind i ens eget team og se, har vi kompetencerne selv til at realisere den her idé, eller skal vi ud og finde nogle andre, og så lægge en plan for det.